altså så mennesker her, som har en rigtig god økonomi, de bliver også nødt til at, okay, de har jo så mange 100.000, mange millioner, men de må så lade være med at drikke på grund af deres helbred, fordi de har drukket så meget hele deres liv, jo. Selvom de sagtens skulle drikke et par 100 kroner op hver dag, så må de ikke gøre det, fordi deres helbred kan ikke tåle det mere. Så de har altså nogle andre problemer. De har, de har pengene, men deres helbred er så ødelagt af druk. Nej, de bliver nødt til at stoppe på et tidspunkt. Det der med at gå og drikke 20-30 flasker vin hver måned. Fordi deres helbred siger stop på et tidspunkt. Altså, jeg er jo rigtig glad for at stoppe med at ryge. Det er jo noget nyt. Jeg er super glad for at stoppe med at ryge. Jeg har gået i snart 6 år, det er jeg så glad for. Yes, der kommer nogle mennesker, men nu skal bare stå her og lade sig om, jeg kigger her. Ja, nu kom jeg lidt ud i dag. Det er så bedre, jeg ikke kom ud, synes jeg. Jeg har været Lidl og sælge flasker og har en cola med hjem. Jeg fik også fik 23 kroner med hjem også. Hvis der kommer en mere. Nu vi står her lidt igen. Yes, der har vi et S-tog, det kan vi lige få med os. Så, det er mange år, jeg har gået rundt her, 10 år. Og Lundtofte, 2 km herfra, har jeg gået rundt 9 år. Det er 20 år. Yes, lad os komme hjem af.
det er jo fint nok at bo her, der sker altså bare ikke så meget. Det er også bare et sted, man bor. Det er jo ikke et sted, man bor og unge og går i byen og på café og sådan. Det er et sted, man bor og stille og roligt, og så kører man ind til København og shopper og går på café og fester, og så kører man hjem igen her og slapper af. Så måske til at komme i Netto igen. Der har ikke været den Netto 2,5 år. Nu skal jeg have lidt sisserne af propelfly. Kan jeg høre? Nej, det er så godt nok en Piper deroppe. Det er sådan en Piper. Lavvinget gammel Piper kommer ned fra Roskilde Flyveklub, Roskilde Lufthavn. De kommer dernede fra alle sammen. Ej, det er sådan nogle old gamle nogen fra 60'erne og 70'erne, de der Piper der, de bruger. Fly koster jo mange millioner kroner, nye fly jo. De koster vist 3, 4, 5 millioner sådan et. Sådan en lille succeser af 172 koster vist 4 millioner eller så. Nå. Nej, man kan ikke bare lige købe sådan et sådan nyt Cessna eller Piperfly. De kan koste 3, 4, 5 millioner mindst for de billigste. Så flyver de rundt med alle de der gamle der fra 60'erne og 70'erne. Nej, må til at komme Netto igen. Jeg har ikke været der siden midt i marts 2022. Nej, jeg er ikke handicappet, jeg er ikke fysisk handicappet, så længe jeg kan gå og sådan noget, må jeg forsøge at komme ud jo. Der sidder også... Der sidder mennesker derhjemme og ældre mennesker, som er fysisk handicappet, som ønskede, at de bare kunne gøre det, som jeg gør. At hoppe op på en cykel og køre lidt rundt. De har fået problemer med rygsmerter og knæ og sådan noget. Så der sidder mange 100.000 hjemme ældre. Så jeg kommer også til at fortryde en gang, når jeg bliver ældre sikkert. At jeg sad så meget hjemme, at jeg ikke kom ind til København.
Det er så midtbyen. Nej, jeg kommer også til at fortryde, at jeg sidder så mange år hjemme. Det gør jeg. Det gør jeg da allerede nu, men ja, det er ikke med i mine planer nu, og skal til København og drikke mine penge op. Så mit liv og økonomi har jo været fuldkommen ødelagt i mange år. Så sådan er mit liv nu engang, men jeg er så ikke blevet alkoholiker. Nej, altså hvad skulle det hjælpe, hvis man havde mange 100.000, og man var alkoholmisbruger, syg, jo, så kan man alligevel ikke rejse, jo, fordi deres helbred er fuldkommen ødelagt, på grund af, at de har drukket hver dag i 40 år. Jo. Så det er jo lige meget med at have en masse penge, jo, når de ikke kan rejse alligevel. Så sidder de jo alligevel hjemme bare og drikker video. Men de har det så lidt sjovere end mig. De har lidt sjovere end mig, selvfølgelig. Det er jo rart at have penge, jo. Man vil stå i en bedre situation, man havde ikke for 100.000 i banken. Så, men jeg må så starte med at spare 8.000 op her. 1. november. Jeg kom lidt ud. Nu vil jeg gå hjem og så lave en video, hvor jeg klæder om og tager tøjet af. Så vil jeg uploade det her. Så vil jeg finde på noget andet at lave.